Nej, et kill. Je. Åh, jeg kiggede bare hurtigt. Velkommen til. I dag skal vi prøve en challenge, hvor det eneste, hvor vi må bruge, er bue og pil. Jeg har tænkt på den her challenge her lige siden starten af sæsonen, og så har jeg set rigtig mange af jer, som har foreslået i kommentarfeltet. Så i dag prøver vi bue og pil only challenge, så med helt til sidst for at se, om det lykkes os at vinde kun med bue og pil. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere og slå klokken til. Husk at bruge kodeon J i itemshoppen, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid købe dit helt eget kodeon J merch, bukser, langarmet trøje og en gymnastikpose. Find det og meget mere på kodeonj.dk. Den her challenge her, det bliver nok en af de sværeste, jeg nok skal prøve i den her sæson her. Fordi hvis vi skal fight nogen helt tæt på, så er vi altså ikke nogen shotgun, vi har ikke nogen SMG. Vi har ingenting, kun bue og pil. Og jeg tror, vi lander i dirty, fordi der er meget metal til at få opgraderet buerne til mechanical. Og en bue, vi i hvert fald skal have med, uanset hvad, det er altså shockwave bue. Fordi hvis så vi kommer ind i en boks sammen med en, så kan vi altså bare lige fyre buen ned, og så bare flyve væk. Men bue only. Altså, enten så er det første forsøg at klare det, eller også så sidder jeg her i 2-3 timer endnu. Det er ikke til at vide. Og der er nogen med, det er altså ikke så godt. Jeg vil gerne have det for mig selv, men det får jeg ikke. Shockwaves. Øj, en bue. Hold da op. Sikke noget loot. Er der heldig at finde en bue. Flash shockwaves. Ja. Vi skal lige have skaffet nogle mechanical parts, fordi jeg kunne godt tænke mig at få opgraderet den grønne makeshift bue til en blå mechanical. Og så kan vi så opgradere den til en shockwave bue. Er det en til bue? Ja. Primal bue. Vi kan opgradere nu, er jeg ret sikker på. Så hvis vi går ind i crafting, så siger vi mechanical bue. Ja, tak. Sådan der. Og så går vi ind igen, og så siger vi crafting, og så siger vi shockwave bue. Vi gør sådan der. Så har vi en til bue. 3 buer. Let's go. Men ikke nok med, at det er bue og pil, som er svær at ramme med. Så har man altså også kun 30 skud. Man kan ikke holde mere end 30 pil på sig. Det er altså ikke sådan super meget. Okay, vi går lige crafting igen. Den der mechanical. Yep. Vi skal bare have endnu en shockwave bue. Jeg kan ikke få nok af dem. Det er en crafting. Endnu en. Så har vi altså 2 shockwave buer. Og så har vi en primal bue. Ej, der kommer en. Nej. Jeg er væk med dig. Nej, du er også en. Ej, det er ikke godt, det her. Nej, jeg var så tæt på. Nej, han ramte mig. Det er løgn. Vi blev nødt til at flygte. Han ramte mig. Jeg har 39 HP. Han er efter mig. Han har pumper det hele. Jeg har ingenting, jeg burer. Som I nok kan se, så blev den her challenge utrolig svær. Vi prøver et andet sted, og det bliver steamy. Der er en foran, og jeg synes, der er en til dernede. Så er vi 2. Det er allerede 2 for meget. Der skulle bare være mig alene. Så ud til, de tager de store bygninger derovre. What, der er 4? Ej, nej, så er der 5 i alt med mig. Jeg lander på en bue her. Det er da edderdele med heldigt. Jeg kan ikke se nogen. Lad os bare få lootet en fart. Okay, vi kan få opgraderet buen. Så det gør vi lige en hurtig gang. Til en mechanical bue. Og så skal vi have lavet en shockwave bue, fordi det er nok en af de bedste buer, der er. Sådan får vi også lige lavet. En stink bue, det kunne også være meget rettere med. Jeg tror, shockwave bue og stink bue, de to buer, de kunne være rimelig gode med. Og pixelet, det skal også lige have drukket. Der har vi 2 styk. Og så må vi se, om vi kan fight nogen derinde. Rosane. Nej, jeg missede. Kom så. Vær stille, jeg kan ikke ramme. Det er jo muligt at ramme det der. hvis jeg bare havde en AR. Yep, og vi har 7 skud, jeg kan bruge. Nej, hun har AR. Au. Ramt. Nej, vi skal tilbage igen. Nej, et kill. Det er bare sådan, der skal ramme. Vigtigt. Nej, hvor var det der sindssygt. Kommer fra zipline, hopper af og rammer hende. Og der er en til bue der. Og NPC, hvad har du? Du har metal. Okay. Lige samle de der dæk op. Og på bilen. Yes. Og drop et bandager for en bue. Og ind i bil igen. Mats, det skal jeg virkelig også huske at farme, fordi Mats er det eneste, der er til at, sådan at beskytte mig med ordentligt. Så det går ikke, at løbe tør på det. Low fuel. Ej, så skal vi lige forbi tankstationen i hvert fald. Og få tanket den op. Så 2 buer har vi altså lige nu. En shockwave og en makeshift. Om vi så skal lave en primal stinkbue, eller vi skal lave en til shockwave, det ved jeg ikke helt. For mechanical buer, de kan altså one shot. Så der kan altså ramme 200. Og det er altså også rigtig vigtigt at kunne. Hvis jeg rammer hovedet med en primal en, så er det ikke 200, den skader. Og så kan jeg dø.
Så jeg tror faktisk, jeg går med... den er svær. Nu er der ikke, der har en bounty på mig. Nej, men det må næsten blive en... Ja, mechanical, vi laver igen. Shockwaves. Den må hop. Sådan der. Okay, og vi gør det sådan, at vi gør et airdrop. Går ind i crafting, craft. Yep. Venter på, at jeg kommer ned. Og vi går ind i crafting igen og laver en shockwave boo. Så vi har to styk. Passet perfekt, så der er airdrop. Big shield. Ja, der er to styk. Ej, der kommer en. Der er to nu. Ja, fight den anden. Ikke tænk på at sidde hernede. Det gør den ene. Yeah! Nej, jeg ramte ikke. Man kan bare stå her og kigge. Ja, han tør ikke åben. Han flyver bare rundt. Og ind i bilen. Fut, vi skal videre. For i næste zone, den er... Ja, ned mod Lazy. Der er et godt stykke. Ej, der er en bue der. Hvad kan den? En stinkbue. Jo, i stedet for en shockwave, det kan vi da godt. Så vi har altså to shockwave-buer og en stinkbue. I nogen, der fighter dernede. Og når jeg ser fight, så er det sådan, yes, så er der fjender. Men nu er der bare sådan, nej, det går ikke det her. Der er død en bounty. Eller den udløb. En af de to ting. Kom så op ad bakken. Ja. Sådan der. Og jeg vil altså ned på, der er 6 tilbage alt. Det er 5 andre. Og det er klart, det længste stykke er kommet indtil videre. Og vi har fået et sindssygt fedt kill. Jeg havde måske gået over på den bakke derovre. Jeg ved bare ikke, om der er en, men... Ja, det finder vi ud af. Og vi går ud på afstand. Skyder op. Kigger. Nej. Men der var en der. Det var ikke min, jeg skulle så langt. Yeah. Jeg kiggede bare hurtigt. Det var ikke min, jeg skulle ramme i headshot. Endnu en shockbue. Nej, vi tager en stinkbue. Jeg tror, den er bedre til late game. Nej, der er en, der er over ved lootet. Jeg kan ikke gå derhen. Men er du gal? Et skud, jeg lige fik fyret af der. Jeg ramte ikke. En person blev yeetet. Nej, der er altså kun 3 tilbage. Jeg kan godt sige, at alle de her shotguns, der er ikke en eneste, der også laver bow only challenge. Nej. Han bliver bare yeetet rundt. No. Ramme 89. Og jeg skal så spare på min bue, fordi vi har altså kun 18 pile til den. 18 pile til alle tre buer. Og til det sidste... What? Der er kun 2 tilbage. Jeg tror, det sværeste, det bliver at få den sidste. Og den 1v1, det bliver møgsvært. Ja, de fighter nu. Ej, men jeg kan ikke blive ved med at skyde buer for evigt. Er der ikke ekstra pile her? Nej. Jo. Okay, så nu. 5, 10, 5, 20. Ej, jeg vil bare ønske, man havde flip. Altså pile, altså skud til buen. Fordi jeg kan bare ikke sidde og blive med at skyde. Fordi jeg har altså kun 13 skud nu til alle tre buer. Så jeg bliver nødt til bare at vente. Det står på ingenting. Måske prøve at hugge det ned. Står kun på den der. Hug og løb. Ej, den anden chokker jo væk. Så der er en lige derovre til venstre. Og så er der en foran mig. Og stormen bliver kun mindre. Jeg bliver nødt til at lade dem fight. Nej, pige igen. Gør det igen. Så ham der mig. Jeg tror, han så mig. Ja! Og vi skal have pilene. Giv mig pilene. Ja, tak. Og den der. Det er en guld chokkepil. Eller bue. Nej. Ej, jeg har ikke mange liv. Flyv! Fløj hen. Ja! Ja! Han fløj ud i stormen. Han fløj den der vej, så døde han. Øj, og vi vandt med de her tre buer. Nej. Og det var kun i anden forsøg. Og foran da de sidste 2 kills. Nej. En sindssyg challenge. Og jeg vidste, I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et kæmpe stort like. Og skriv endelig, hvis I har idéer til andre challenges nede i kommentarfeltet. Og lad os bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.